Hej, jeg hedder Mathias Hågen Jensen. Jeg er en af de 4 medstiftere af virksomheden Why Not Keep It Simple, som bygger på en app, som kan vejlede henholdsvis til at starte med diabetikere og glutenallergikere. Og det den egentlig vejleder om, det er, til at starte med, så indtaster man nogle personlige data, og så indtaster hvad for en sygdom man har, og så går den her app egentlig ind og giver dig en vejledning i, hvad du må spise, hvad du også skal spise. Så det vil sige, at når du har indtastet, hvad du har spist og sådan noget, så appen, den kommer ligesom, okay, nu har du spist det her, så for eksempel når der er gået 2 timer, så kommer der en funktion på appen, hvor den siger, altså en påmindelse, så siger den, okay, du skal spise et æble nu, for at forebygge, at du ikke bliver dårlig. Altså, appen her, den bygger på en kur, der hedder LCHF-kuren, som mange har haft erfaring med, kan ligesom dæmpe deres sygdomme, når de lever efter den her kur. Så det vil sige, at du indtaster nogle personlige data, og så påminder den dig hele tiden om, hvad du skal spise, og hvad du må spise, altså i løbet af en dag. Og grunden til, at vi har søgt det her mikrolegat, det er fordi, at vi godt kunne tænke os at få nogle penge til noget finansiering af vores programmering til appen, og altså til noget løn til programmørerne, og så kunne vi også godt tænke os at få nogle penge til vores stand, så vi kan ligesom vise en vis seriøsitet udad til mulige investorer. Ja, det var egentlig det. Det var grunden til, at vi gerne ville ansøge om det her mikrolegat.